Velkommen til online prisevent for Severinprisen 2020. I dag der skal vi fejre, at Sankt Ibs Skole i Horsens har vundet Severinprisen, og så skal vi have en god debat om den frie skole i et digitalt mediebillede. Vi skulle egentlig have haft en rigtig højskoleaften med blomsteroverrækkelse og debat og sang. I stedet for er vi rykket i coronaly her på Lunderskov Efterskole, hvor TV- og medielinjen producerer det hele. Og det er vi rigtig, rigtig glade for. Med mig her i studiet har jeg juryen for Severinprisen 2020, Kirsten Drottner, der er professor ved Syddansk Universitet med en lang medieforskerkarriere bag sig og foran sig. Og Torben Wind Rasmussen, som er formand for Efterskoleforeningen og har bestridt en lang række tillidshverv og stadigvæk gør det, og en længere karriere også som underviser i den frie skole. Tak fordi I er. Selv tak. Ja, som sagt, så skal vi uddele Severinprisen, og jeg skal starte med at sige, ligesom statsministeren, at vi kommer til at begå fejl. Og vi kan lige så godt beklage den på forhånd. Vi har ikke prøvet at lave live tv før. Jeg hedder Rasmus Anker Rysgaard, jeg er medstifter af Severinprisen og er fra Vostok Kommunikation. Yes. Det vi skal nu, det er at kigge på de nominerede, der har været til Severinprisen. Ud af de 16 indstillede skoler har vi valgt 3 i juryen, som vi synes var de bedste. Og jeg kan se, at Grundtvigs Højskole er på skærmen her foran os. Kirsten, hvad var det, vi faldt for ved Grundtvigs Højskole, som er nomineret for ugens Instagrammer? Jamen altså for det første, at de bruger et af de nyeste sociale medier på en måde, der sætter eleverne i centrum, og som også bruger det på en måde, hvor man lader eleverne være aktive på Instagram, og selv er med til på den måde at skabe bruge formatet på en innovativ og spændende måde. Jamen, jeg er meget enig i det, jeg synes, der er vigtigt i den her, jeg kalder det sådan lidt tredje generation af den digitale verden, det er, at man nu arbejder strategisk og lader eleverne gå med i det strategiske arbejde. Og så gør man det ikke glamourøst, man gør det faktisk lidt hverdagsagtigt, og det kan jeg godt lide. Jeg kan kun tilslutte mig. Og den næste nominerede skole er den skandinaviske designerskole, som jeg tror kommer op på skærmen, den kommer der. Og den skandinaviske designerskole er nomineret for sin brug af highlights, som er gemt deroppe øverst. Man kan klikke på dem, når man kommer ind på Instagram-profilen. Og Torben, du snakkede om det hverdagsagtige. Det er jo lidt her også. Ja. Og det er jo en anden måde, de går til det på, og det er jo en helt anden måde at bruge Instagram på, de har gjort på den skandinaviske designhøjskole. Men de har i den grad også brugt hverdagen, og de har brugt filmen. Så jeg synes, at frem for at det er en hjemmeside, de bruger til at vise et hverdagsliv, så bruger de faktisk Instagram til at vise et hverdagsliv, og det kan jeg godt lide. Ja, altså jeg kan følge med det vi også sagde om den forrige nominerede, altså det der med, at skolen præsenterer sig selv ved hjælp af de aktiviteter, som eleverne står for. Og så har den, måske ikke overraskende for den skole, men også et meget flot interface, meget flot design, som også er meget, synes jeg, givende for dem, der bruger sitet, og som på den måde også giver en god indføring i, at det er en designhøjskole. Bestemt, og det er ikke... Udover at jeg får lyst til at tage på højskole, så er det er jo næsten som at være der selv. Det er jo simpelthen bare skønt. Vinderen af Severinprisen 2020 er Sankt Ibs Skole. Jeg ved ikke, om vi lige kan få lidt fra Sankt Ibs Skole på skærmen her. De har vundet for en video. Med skole er anderledes. Det er lidt sjovt. Det er lige om lidt at få en forklaring af musiklæreren. Men
ja, de har arbejdet sammen på, som det hedder, sammen, men hver for sig, og skabt den her video. Og Kirsten, jeg ved, du var særlig glad for den. Hvad var det, da du faldt Jamen altså, for det første er det jo nogle skønne unger, og så synes jeg, at de bruger hele, corona-situationen og alle de tanker, der er omkring corona på en meget konstruktiv måde, og får vendt det der med, at det alt sammen er dårligt, og det synger de jo egentlig om, hvor frygteligt det er, men de gør det jo på sådan en fantastisk, charmerende og smittende måde, så det næsten kommer til at virke helt modsat. Så jeg synes, altså hele formatet har de brugt meget innovativt, og de viser altså også, synes jeg, hvordan eleverne bliver centrum for den der kreativitet, og så kunne jeg meget godt lide det der lille twist med, at man lige på et tidspunkt, det ved jeg ikke, om de kommer til at se, men der er der jo altså nogle forældre, som måske ikke sådan helt mestrer den her lille danserytme, og det synes jeg også gjorde sit til, at den var meget afvæbnende. Ja. Jamen i tillæg til det, så bliver det her jo autentisk læring. Altså hvor de to andre nominerede, det er i højere grad kommunikation. Vi vil gerne vise en hverdag. Så bliver det her jo digital autentisk læring. Og det at få lov til at kigge ind i det rum, og faktisk, selvom vi ikke kender de børn, der er der, eller de forældre, der er der, eller den skole overhovedet, så er det med et smil på læben, at vi går ind i et rum, hvor der sker læring autentisk, hvor man bruger det digitale medie. Det er godt set, og det er jo også et bevis på, at når vi står i nogle situationer, hvor vi tænker, hvad skal vi nu gribe i, så begynder det at blive nærliggende at gribe i de digitale. Og det er måske nyt for os. Den har skabt noget fællesskab på tværs. Nu er vi kommet dertil, hvor vi officielt skal overrække Severin-prisen, og ligesom i bageprogrammerne, der har vi snydt lidt på forhånd og været ude og overrække prisen og har filmet det på video, og hvis vi er heldige, så ja, der har vi skolelederen. Så bliver videoen med prisoverrækkelsen sat på, nu den kommer der, kan jeg se. Jeg er stolt af alle mine elever, som står og griner af mig om på den anden side. Det er faktisk dem. Det er jo en påskyndelse, og det, vi har været spændte. Det bliver man da rigtig glad for, at det bliver os, der så røg helt til tops. Det var et projekt, som jeg havde kørende med 4 klasser under den første nedlukning af corona. De skulle hver især skrive en tekst, og så sendte de det til mig, og jeg satte det så efterfølgende sammen og lavede en melodi og noget musik til det. Hvorefter at jeg lavede en koreografi, som jeg så optog af mig selv hjemme i lejligheden og lagde det ud på YouTube, hvor eleverne så derhjemme jo adskilte skulle danse den her koreografi. På den måde så blev det ligesom klippet sammen til en fælles video, og i stedet for at sidde hver for sig, så havde de mulighed for at stå sammen, men på lærredet igennem det digitale. Der er en utrolig kreativitet på skolen til at bruge digitale medier. Når der kommer nye teknologier og nye medier, jamen så skal vi give muligheden, og det skal vi også gøre for eleverne. Men jeg vil hellere i skole, hvis jeg kunne bestemme. Jeg savner frik hver til og den, og jeg er ved at blive sindssyg. Yes. Jeg går ud fra, at jeg er på igen. Godt. Stort tillykke til Sankt Ibs skole i Horsens. Med os i studiet her på Lunderskov Efterskole har vi fået Ida Bertelsen, og du er elev i 9. klasse på Sankt Ibs skole. Ja. Rigtig hjertelig velkommen til. Tak. Vi skal have dit unge perspektiv på brug af sociale medier og skolens rolle i alt det her. Og dig vender vi tilbage til. Ja. Torben Wind Rasmussen, du er formand for Efterskoleforeningen. Du har en lang karriere bag dig i den frie skole. Og du har jo prøvet fri skole fra den tid, hvor det hele foregik fuldstændig analogt. Hvor der ikke var noget internet eller telefoner eller noget som helst. Hvordan er den ændring? Hvad er det vigtigste, der er sket i det her skifte fra helt analogt
temmelig digitalt? Hvad er det vigtigste, der er sket? Der er jo sket rigtig meget, og meget af det er jo, at man har fulgt med den tid og den omverden, der i øvrigt var. Hvis man kan tale om noget, der er vigtigt, altså et positivt skridt, så er det måske, at da alting var analogt, der var alting også tykket, undskyld mit sprog, men det var tykket af pædagoger og af lærere og af skoler, hvor lige nu der er en direkte dialog mellem den enkelte elev og så samfundet eller den enkelte elev og kulturen. Vi ser det jo med videoen fra Sankt Ib, at hele verden kan, hvis man vil, gå direkte ind i undervisningsrummet og se, hvad der foregår ufiltreret. Og det kan man sige, det har jo noget, er det så godt eller skidt? Det har i hvert fald noget virkeligt over sig. Det betyder, at man i højere grad tager fat i virkeligheden, frem for at man tilbage i 90'erne jo havde stort set udelukkende lærebøger, som var skrevet af pædagoger, som passede til det enkelte undervisningstrin eller til den enkelte elev. Så er det i dag, så hiver man jo i langt højere grad i dag virkeligheden ind i klasselokalet, for det kan man gøre ved hjælp af internettet og ved hjælp af computer og digitale platforme. Så der er blevet sådan i hvert fald muligheden for at skabe et autentisk billede af, hvordan ser verden ud i klasselokalet. Og det tror jeg er nyt. Så er der rigtig meget, der er noget skrammel, synes jeg, i forhold til den rejse til den digitale verden. Men det, at der er skabt en autenticitet imellem klasselokalet og Ida i 9. klasse til den verden, der er derude, det tror jeg er godt. Det er spændende at høre. Der er gode muligheder. Ida Bertelsen, du er elev på Sankt Ibs skole i 9. klasse, og du er også politisk aktiv, har jeg hørt. Ja. Og kan lide at debattere. Det er jo rigtig dejligt, at du er med os her i aften. Du lever et liv, hvor sociale medier fylder en hel del, måske knap så meget for dig som for dine venner, men nu snakker Torben om, at verden kan komme ind i klasselokalet, og I er jo også en del af hinandens verden hele tiden på en anden måde, end hvis der ikke var sociale medier. Kan du fortælle lidt om, hvad sociale medier betyder i din hverdag og i dit liv? Altså i min hverdag, så jeg benytter sociale medier for at komme i kontakt med mine venner. Det er nemt, hvis man skal sende billeder til hinanden, hvor i dag så er de fleste unge foretrækker, måske i hvert fald af mine venner i min vennegruppe, at vi sender billeder til hinanden, altså ikke nøgenbilleder og sådan noget, vel, altså og måske ringer til hinanden og facetimer med hinanden, i stedet for, så det er nemmere. Og så er det også en måde, jeg benytter også sociale medier til at følge med i for eksempel politikers liv og så videre, og hvad har de at sige og sådan noget, fordi jeg går op i politik, hvor der er andre, der måske følger med i nogle personer, de måske går op i. Altså hvis de nu går meget op i mad for eksempel, så følger man måske en madblog og sådan noget, så det er også et sted, hvor man kan få rigtig meget inspiration, fordi folk deler idéer med hinanden og så videre, ikke? Så jeg synes, det er et forum, hvor man deler mange idéer. Det kan også være et forum, hvor man ligesom forsøger at promovere sådan selvpromovering. Er der også rigtig mange, der benytter det til, eller bruger det til. Men jeg synes, det er meget blandet, hvad folk bruger det til egentlig. Ja, der er mange forskellige aspekter. Ja. Så verden kommer til dig, og du kommer til verden igennem alt det her digitale? Det er sådan en genvej, ja. Kirsten Drottner, du har rigtig mange års erfaring som medieforsker, og du er simpelthen kvinden bag begrebet digital dannelse i en dansk sammenhæng. Og alene af den grund er det fantastisk, at du er med os her i aften. Når du hører, at verden kommer til os, og klasselokalet er i åben forbindelse med virkeligheden udenfor, hvad tænker du så? Hvad siger det dig? Jamen, så tænker jeg jo umiddelbart, at det er gode eksempler på netop digital dannelse. Fordi i virkeligheden kan man sige, at begrebet digital dannelse er noget sludder, fordi at man kan ikke være digitalt dannet, man kan være dannet eller uddannet. Men det, der alligevel gør, at jeg synes, begrebet er vigtigt, det er, som vi også får eksempler på her, at dannelse handler jo om, hvordan vi bliver til som mennesker i interaktion med omverdenen, hvordan vi forholder os til hinanden og omverdenen, hvordan vi lærer normer og værdier, og hvordan vi lærer at omgås hinanden og lære om den store verden,
som vi ikke kender. Og sådan har det altid været, at dannelse det er altså andet og mere end at gå i skole. Det er jo det der, man siger, at det er, hvad man husker, når man har glemt alt det, man har lært i skolen. Så det er et meget bredere begreb. Og det, som jeg synes, vi får gode eksempler på nu her, det er jo, at i dag er det bare rigtig svært at forestille sig, hvordan man kan blive dannet uden om det digitale. Fordi det digitale er så indvævet i alt, hvad vi gør i vores interaktion med hinanden, som vi hører, men også selvfølgelig i forhold til, hvordan vi lærer om den store verden, og hvordan vi lærer at forholde os til den store verden. Så derfor er begrebet digital dannelse centralt for os alle sammen, og selvfølgelig specielt for den generation, som skal vokse op og for første gang måske forholde sig til nye begreber og nye måder at være på. Hvordan er en skole digitalt dannet? Ja, altså vi har jo set 3 fine nomineringer her lige før, som jeg synes er gode eksempler på, hvordan man er digitalt dannet, forstået på den måde, at man ikke bare tænker på de digitale medier som nogen, man på en eller anden måde bare har nogle ting, man kan sætte strøm til, og så gør man ellers ligesom man plejer. Men man forholder sig konstruktivt og aktivt og refleksivt til de muligheder, der ligger, og er klar over, at når man vælger noget til, så vælger man også noget fra. Fordi at vi bliver ikke glemt på nettet, og derfor så er det rigtig vigtigt, at man forholder sig meget, jeg vil næsten sige strategisk som skole, både når man ligesom skal bruge de sociale medier til at præsentere sig selv som skole, som vi jo så nogle eksempler på her, men også selvfølgelig, når man skal undervise i det. Så der ligger mange aspekter i det her, som alt sammen handler om digital dannelse, både på det individuelle plan, altså vi skal selv være digitalt dannede. Hvordan bliver vi digitalt dannede sammen? Det gør vi i høj grad gennem vores uddannelse i skolen, og så er der selvfølgelig også hele det, der ligger i, hvordan man bruger de digitale medier som institution, altså som en skole, eller hvad det nu kan være, ikke? Torben, du er formand for 240 efterskoler med cirka 30.000 elever på lige pt. Er dine skoler digitalt dannede? Det kan jeg ikke svare på 240 skolers vegne. Det tror jeg ikke, jeg skal. Det jeg håber og forventer af alle skoler, ikke kun efterskoler, men i virkeligheden også grundskoler, det er, at, som Kirsten siger, at man tager det digitale med ind i skolen. Det er det jo eneste sted, at man kan sætte det i spil og reflektere over, hvad er det gør ved os. Der er jo ikke andre platforme, i hvert fald ikke som barn eller som ung, der er ikke andre steder, at man kan gå hen og så bringe virkeligheden i spil. Og skole betyder jo i virkeligheden, at man går lidt ud af virkeligheden. Så skole betyder jo, at man går ud af virkeligheden, og så forholder man sig til virkeligheden. Og der er vi forpligtet på at tage det digitale med ind, fordi det spiller så stor en rolle. Og der forventer jeg, at alle efterskoler, såvel som alle skoler, faktisk tager det alvorligt. Og i de her år er det rigtig vigtigt, fordi det digitale, det går så stærkt, at hvis ikke vi forholder os kritisk og aktivt og konstruktivt til det, så tror jeg, at vi taber momentum. Og det kan være svært at samle op igen, fordi det går stærkt. Ida, du går på en skole, der lige har vundet en pris for i hvert fald noget, som vi 3 her kunne blive enige om i juryen var digitalt dannet. Hvordan mærker du til daglig, at din skole arbejder med digital dannelse, og gør den det? Altså, vi har jo en Facebook-profil for eksempel, hvor jeg synes, det er et godt eksempel. Vores Facebook-profil er et godt eksempel på digital dannelse, fordi vores content ikke er for tilfældigt. Altså, det virker stadigvæk professionelt og nøje udvalgt, som om der er nogen, der sidder og tænkt meget over det, hvilket også, altså, skolerne har også et stort ansvar i forhold til vores samfund og så videre, så det er vigtigt, at der bliver ved med, at der er en følelse af troværdighed over for skolerne, og det synes jeg er vores Facebook-profil og vores, ligesom, de medier, vores skole er socialt aktiv på. Jeg synes, de formår at holde sig til den troværdighed og stadigvæk formår at blive skole. Altså hvis skolen for eksempel går på Snapchat og begynder at lægge og begynder at blogge og sådan noget, så virker det måske lidt for tilfældigt. Og derfor synes jeg, at der er en hårfin grænse, og den ligger Sankt Ibrat ret godt ved. Det er godt at høre, så der er noget troværdighed der. Ja.
Du er jo del af en generation, der er vældig, vældig ombejlet og eftertragtet, blandt andet af Torbens skoler. Hvordan oplever du det? Altså det at være en del af generationen? Ja, nej, bliver du bombarderet af reklamer for forskellige skoler, eller hvordan er det? Ja, jeg havde Instagram for en måned siden, og virkelig, altså der var virkelig mange reklamer for alle mulige forskellige efterskoler, ja. Men ellers oplever jeg egentlig ikke så mange reklamer for skoler og så videre. Det er altså mere tøj og så videre, ikke? Men der er reklamer for skoler, ja. Men jeg synes også, det er de reklamer, der for mig i hvert fald har været mest relevante. Fordi jeg tror, de fleste unge mennesker overvejer, hvad de skal efter 9. Så der er det jo fedt, at at der er nogle reklamer, der måske kan inspirere en til, hvilket valg man skal træffe senere. Ja. Og det leder Torben Wind Rasmussen måske over i et af de dilemmaer, som jeg tænker, man kan blive optaget af som efterskolemand. Fordi I sender jo en masse reklame ud i æteren, og lover jo det bedste over i de unges liv og sådan noget. Og jeg får lyst til at spørge, hvor digitalt dannet er det? Eller hvordan er det digitalt dannet? Jamen jeg tror ikke, altså det tror jeg er to forskellige ting. Jeg tænker, at det er fuldstændig rigtigt, at hele markedet er jo blevet digitalt på den måde. Og der tror jeg ikke, at efterskolerne er så meget bedre. Jeg er glad for, at du siger, at nogle af dem kan være det. Men efterskolerne går med på markedsvilkår og lever på markedsvilkår, og derfor bruger man også mediet på markedsvilkår. Der, hvor jeg håber, jeg talte om før, at jeg håber, vi kommer lidt ind i 3. generation af det her digitale begreb. Den første generation tilbage i 90'erne, der fik vi trykt en masse materiale på noget glittret papir, og så man nogle billeder, og så lå det i en periode på en eller anden stak, indtil det blev smidt ud. Så fandt man et digitalt medie, og så betalte vi dyre domme, det gør vi sådan set stadigvæk, for at der er nogen, der laver noget, der stadigvæk er rigtig meget glamouragtigt og glitret. Det er bare digitalt. Anden generation for mig at se af det digitale, det var, at man så, det kan vi lade eleverne gøre, så gjorde man det mere eller mindre tilfældigt. Det var det, du sagde, at i dag, Sankt Ib, der har man faktisk bevidst om, hvad man gør. Ja. Og 3. generation, det er, at jeg håber, at der er nogen, der gennemskuer det kunstige, det opsatte, det ikke autentiske. Jeg håber, at den næste generation af det digitale, det er, at vi som forbrugere faktisk ønsker noget, og se noget, der har et hverdagspræg, at der er virkeligt, at der næsten er stofligt. Og det er faktisk det, da vi sad og skulle vælge, hvad er det for nogle digitale indmeldinger til den her pris, der skal ud. Der kigger vi på og siger, jamen det er ikke så interessant, når vi får et dyrt markedsfirma til at lave noget rigtig, rigtig lækkert. Det er mere interessant at se noget, der er hverdagsagtigt, der er autentisk, og som også, altså livet består jo af godt og ondt. Og jeg tror, at det er vigtigt, at vi også igennem de digitale medier, når man taler digital danse, tør vise, at hvis du vælger den her skole eller det her stykke tøj, så har det noget godt i sig, men der er faktisk også noget, der ikke er så godt. Og det håber jeg faktisk, at det får vi noget mere at se af, for jeg tror, vi som forbrugere er træt af, at der er alt for meget lys og for mange kameraer og for meget, der er opstillet, og at man kan gennemskue det og sige, nå ja, men det er jo bare PR. Men at vi kommer ind på noget og siger, det her det beskriver faktisk en hverdag og en virkelighed, og det synes jeg, vi så nogle eksempler på i de film, vi så før. Så digital dannelse i fremtiden for mig, det er, at man tør være autentiske i sin digitale profil, og ikke kunstigt positiv. At hvis du kommer her, så bliver du et lykkeligt menneske resten af dit liv. Det passer ikke. Hvis du kommer her, så møder du måske dig selv på godt og ondt. Og det er vigtigt. Det er måske endda vigtigere end at blive lykkelig. Så jeg håber, det er den vej, det går, og jeg tror, at fremtidens digitalt dannede skoler, det er det, jeg skal tale for, at de tør at vise det autentiske, det gode, selvfølgelig det varme, det hjertelige, men også der, hvor det kan være svært. Så synes jeg, det bliver rigtigt. Rigtig spændende. Inden jeg går videre til dig, Kirsten Drottner, så vender jeg mig lige mod kameraet her, og siger, at det vi ser nu, det er en debat i anledning af, at Sankt Ibs skole i Horsens har vundet Severin-prisen,
Og jeg sidder her sammen med Ida Bertelsen, der er elev i 9. klasse på Sankt Ibs Skole, Torben Vind Rasmussen, der er formand for Efterskoleforeningen, og Kirsten Drottner, der er professor i medievidenskab på Syddansk Universitet. Og det er sådan, at hvis der er nogen derude, der har lyst til at blande sig i debatten eller stille spørgsmål til panelet her, så er de hjertelig velkommen til det. Og jeg får at vide, at der er et spørgsmål, det tager vi lige, når jeg lige har spurgt Kirsten Drottner om noget. Tak. Men skriv spørgsmålene i chatten, så kommer de ind til at sige, som siger noget i mine øresnegl herude bagved, og så får jeg dem ind på skærmen her. Kirsten Drottner, nu hører vi om alt den her spejling af alle mulige fænomener, og måske noget perfekthedskultur i nogle ender af skoler, der gerne vil vise, hvor godt det hele er. Alt det her med at spejle sig selv og spejle sig gennem digitale medier, hvor langt er vi kommet? Kan vi håndtere den virkelighed endnu? Altså det er jo klart, at den digitale kultur er jo det nyeste lag på en meget lang rejse, vi har været på, hvor vi jo altid har brugt kulturen til at forstå os selv, og spejling er en del af at forstå sig selv, men der er også mange andre dimensioner, og det er jo en del af det med at blive dannet, og det har vi altid brugt alle mulige kulturelle symboler til. Ord og billeder og lyd og alt muligt, og nu er alle de her udtryksformer jo så blevet bragt på digital form, så vi er en del af en lang rejse, men det digitale er selvfølgelig en meget ny del, og derfor betyder det også, at der er nogle måder at bruge de her digitale medier på, som vi er i gang med at lære, fordi de på nogle måder jo er radikalt anderledes. Altså det der, som Ida siger med, at du kan meget hurtigt lige komme i forbindelse med dine venner, og du kan sende billeder osv. Så den der hastighed, og det med, at du kan komme ud til rigtig mange på én gang, og du kan få noget tilbage, og du kan selv give noget igen, det er jo noget af det, som er nyt. Det der med, at vi selv kan være i interaktion med så mange på én gang. Og der er det klart, altså det med at blive dannet, også i en digital kultur, det rummer både store muligheder og store farer. Og det vi indtil nu, fordi vi måske stadig sådan er lidt på kravlestadiet, og det er altså ikke kun Ida og hendes generation, men det er jo i høj grad også Torbens og min og din generation, som er på kravlestadiet. Vi er først i gang med at lære at håndtere det der, og derfor synes jeg, det er vigtigt, at vi ikke på den her, i dag, hvor vi fejrer en fin pris, at vi ikke der ligesom sætter nogle falske modsætninger op imellem nogle unge, som kan alt muligt, og nogle ældre, som ikke kan alt muligt, eller omvendt, at det kun jer unge, der har problemer med, hvordan I håndterer den digitale kultur, mens at det skal vi ældre nok forstå og forklare jer, hvordan I skal gøre. Altså, man kan jo se, hvem det er, der smider mest SHIT ud på sociale medier. Det er jo ofte voksne. Altså det er jo ikke jeres generation, der står for meget af det, der bliver lukket ud der. Så jeg mener, det er vigtigt, at vi alle sammen er opmærksom på, at vi er i gang med en kæmpe læreproces, og at vi skal hjælpe hinanden til, hvor grænserne går, og også både hvad der skal minimeres, og hvad vi skal lære, og sige til hinanden, hvordan vi minimerer, men også at blive meget bedre til at udnytte de muligheder, der også ligger. Rigtig spændende. Der var et spørgsmål fra et hjørne af internettet, og det kommer her. Det er Esben, der spørger, Esben som læser det lærer, spørger, hvad er hans rolle i alt det her, og hvordan skal han forholde sig til den digitale hverdag og digital dannelse som lige om lidt ny lærer? Hvad synes du, Ida? Hvad kunne du tænke dig af de lærere, du skal omgås med og have undervisning af? Ja, altså hvordan de opfører sig på de sociale medier. For eksempel? Ja, altså jeg kunne godt tænke mig, at de også igen havde et filter for, hvad de lægger op på de sociale medier, fordi det kan godt virke en lille smule utroværdigt, det læreren siger, hvis man har set læreren lægge noget, der måske virker en smule mærkeligt op på de sociale medier. Fordi man
igen måske kommer til at forbinde det med noget, ens venner har gjort eller sådan noget. Og det er ikke altid det, man ønsker fra sin lærer. Ens lærer skal ligesom stå over en, og det synes jeg ikke, hvis det hele bliver lidt for pjattet eller lidt for fladt, så kan det godt være, at det kommer til at minde lidt for meget om hverdagslivet, ja, og så at det bliver lidt mindre troværdigt. Ja. Der er flere, der har lyst til at... Ja. Jamen, nu er Severinprisen jo opkaldt efter Grundtvig, og Grundtvig han arbejder med ligeværdighed og den levende vekselvirkning. Og den levende vekselvirkning er også en vekselvirkning mellem elev og lærer. Og lige præcis her, der fejler Esben som lærerstuderende. Nu er det jo ikke ham personligt, men der tror jeg, at læreren fejler, hvis man tænker, nu går jeg ind i klasselokalet, og så skal jeg nok fortælle, hvordan det er. Lige præcis her, der bliver vi alle sammen nødt til at lytte til hinanden. Altså, vi bliver nødt til at lytte til, hvor er du henne i det? Og så må vi sætte det i spil. Fordi jeg er et andet sted, og hvis man på professionshøjskolerne og lærerseminarierne lærer om, hvad det digitale er, og så der går 5 år, inden man kommer ud og skal formidle det, så er vi et andet sted. Det er en fantastisk mulighed, vi har her, for netop at tage eleverne i hånden ind i klasserummet. Så er det læreren, der har ansvaret for at skabe perspektiv og sikre, at det digitale, der bliver talt om det, og vi finder fælles løsninger, der kommer op i den sky i et dannelsesbegreb, som Kirsten flot foldede det ud lige før. Men lærere og elever bliver nødt til at bidrage fælles ind i det rum, fordi ellers, altså hvis det kun er læreren, der bidrager ind i det, så kommer man med nogle færdigheder, der var yesterday news. Og det er også det, du siger, at det skal jo være aktualiseret. Det er lærerens ansvar at sætte det i spil. Ja, altså jeg har haft rigtig mange samtaler med både lærere og lærerstuderende på alle mulige niveauer, og en af de udfordringer, jeg kan se, som rigtig mange, uanset om man som Esben er i gang med at blive lærer, eller man har været lærer i mange år, det er, at man ofte indarbejder nogle forståelser, som kører i den offentlige debat, og så gør man det til grundlaget for sin undervisning. Og et af de, tror jeg, store udfordringer, man bliver nødt til ligesom at tage livtag med, det er det faktum, at man ofte som lærer tror, at det er eleverne, der ved mest om det her. Og det betyder så, læner man sig meget let tilbage og tænker, men altså, så må jeg jo lære dem om, det ved jeg ikke, regnereglerne og den almindelige bog og sådan noget. Og det skyldes, at de sociale medier især, men i det hele taget den digitale kultur, bliver defineret som en fritidskultur for børnene, som på en måde virker forstyrrende ind på undervisningen. Så i de mange samtaler, jeg har haft med lærere, og også det, vi ved fra forskningen, det er, at hvis man skal fremme digital dannelse, så er det fantastisk vigtigt, at lærerne begynder at anvende de sociale medier og i det hele taget den digitale kultur som en del af læringskulturen. Og ikke bare sige, at det er forstyrrende, det skal vi bare have mindre af, nu må I bare lægge jeres mobiltelefoner. Men blive nysgerrig på, hvordan man kan bruge det som et lære, altså lige så godt som du kan bruge en bog eller en blyant eller hvad, så kan du bruge den digitale blyant. Og det er en af de ting, jeg tror bliver meget vigtigt for kommende lærere. Hvordan bliver man undervist i det på seminariet? Og det er andet og mere end at undervise eleverne i, hvad må du lægge op på nettet, og må du give dit telefonnummer, og altså alle sådan nogle elementære ting, fordi det ved de fleste jo godt. Det er en meget større udfordring. Ida? Ja, jeg synes også i forhold til, hvis man som lærer skal undervise i de sociale medier, så er det også vigtigt at tænke på udgangspunkt. Altså, voksne har en anden version af de sociale medier, end børn har. Det er helt forskellige content derop, som man ligesom er udsat for, som man ser på de sociale medier. Så derfor kan det være svært at belære børn om, hvad må du ikke, fordi spillereglerne er ikke de samme i begge former, men der er mange, måske i højere grad, vi har SSP og sådan noget selvfølgelig, som forsøger at lære os, hvordan skal man opføre sig på de sociale medier, men tit så bliver det ved med at sige, så kommer de hele tiden ind på, hvordan man hovedsageligt skal opføre sig på de sociale medier, men ikke så meget i dagligdagen, hvor jeg tænker, dagligdagen bliver reflekteret i de sociale medier, og også omvendt selvfølgelig.
Så det handler også, for eksempel, jeg synes på de sociale medier tit, så lytter folk ikke særlig meget til hinanden. Og der hvis du kommer, lad os sige, at altså for eksempel, hvis man snakker klima for eksempel, så er det hovedsageligt sådan politisk korrekte holdninger, der er ligesom accepteret på de sociale medier. Det kan være svært at komme, der er mange, der tænker, at det er et diskussionsforum osv., og her kan vi diskutere, men hvis man hvis man deltager i diskussioner på de sociale medier, det er bare ikke, jeg synes ikke, for det meste, så er det ikke en diskussion, det handler mere bare om, at den anden part skal tabe, i stedet for, at det bliver noget, man skal lytte til hinanden. Så folk, de vil gerne ud med alle deres holdninger, men de vil ikke lytte til hinanden. Og på den måde tænker jeg også i forhold til kildekritik ofte. Det er sådan noget, kunne man undervise børn mere i, synes jeg. Jeg synes kildekritik og for eksempel det med at lytte til hinanden, og hvad er et diskussionsforum, hvad er ikke. Jeg synes, det er mere interessant. For eksempel, hvis man hørte mere af det fra SSP's side og så videre, end det der med, at man ikke må dele billeder af hinanden og så videre, fordi den har vi hørt ret mange gange indtil videre. Så ja, mere omkring spillereglerne. Altså jeg vil sige, en af vejene frem i forlængelse af det, du siger, Ida, det er jo, at vi bliver langt bedre også i uddannelsessystemet til at lære jer redskaber til netop, hvordan I ytrer jer, og hvordan når man ytrer sig, så skal man være klar over, når man siger noget, så er der måske nogen, der lytter, og så får man noget igen. Altså hele det der med, at I skal lære, hvordan I bruger ikke kun de sociale medier, men i hele taget den digitale mediekultur, fordi det er også en produktionskultur. Altså, hvordan ytrer I jer selv? Hvordan lærer I? Altså, nu har vi nogle fine elever her på en medielinje, som kan stå bag ved kameraerne, så vi forhåbentlig kommer videre ud i verden. Men at få hele den dimension integreret i skolen er fantastisk vigtigt. Og jeg kan bare give som et eksempel lige nu, der må der være rigtig mange 9. klasses elever, måske også jeres skole, som har opgaver. Så jeg får i hvert fald, jeg ved ikke hvor mange mails, kan du ikke lige svare på 25 spørgsmål? Og de går næsten altid på negativ påvirkning. Altså, hvad kan gå galt på nettet, og hvad sker der, hvis vi bliver stresset på nettet, og alt sådan noget. Jeg har endnu ikke fået et eneste spørgsmål, og jeg har fået rigtig mange, der går på, hvordan kan vi bedre udnytte mulighederne for selv at komme til ord. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er et spørgsmål om, at børn og unge skal få ytringsfrihed. Og det har man faktisk krav på, ifølge FN's børnekonvention. Men hvis ikke du kan bruge de digitale medier, så lander du meget let i den situation, som du beskriver, Ida, med, at man poster en masse ting, og man lytter ikke til hinanden, og man forstår faktisk heller ikke, hvad der egentlig sker. Og man forstår slet ikke, at det, man siger nu, det ryger altså tilbage i hovedet på dig om 5 år eller et eller andet. Så der er en manglende balance mellem, at man får nogle meget sådan håndfaste regler at vide, hvad man ikke må, men man bruger meget lidt af undervisningen til at få den del, der handler om, at I selv skal kunne komme til ord og tage ansvar for det, I siger. Også i forhold til andre. At den del af det har vi brug for, i hvert fald i et demokratisk samfund, at få meget mere frem på banen. Og så er vi måske tilbage ved Grundtvig. Jeg skulle lige til at spørge, Tom, nu kunne jeg se, at du markerede, men altså, jeg tænker, den frie skole og den grundtviske tradition, altså, hvad har den at sige ind i det her? Jamen, den er jo i høj grad forpligtet på netop at gå ind og tage fat i hele debatkulturen. Fordi det synes jeg er bekymrende. Det er, hvis vi alene tænker, om debatkulturen, den er, som den er på Nationen, Ekstrabladets Nationen. Der er vi altså også forpligtet på at bringe de medier ind og sige, hvad er det gør ved os, og hvad er det, hvad er det for en udvikling, det har. For mig at se, så hvis det kan ikke stå alene. Altså vi bliver nødt til netop i et demokratisk dannet samfund at tage debatten alvorligt. Debatten forstået på sådan en måde, at vi har 2 ører og 1 mund. Det betyder, at vi skal lytte dobbelt så meget, som vi skal tale. Og det har vi nogle gange glemt, og det har synes jeg, at vores debatkultur på de digitale medier, der har de noget tilbage at ønske. Og jeg tænker, at vi må snart være på vej med en national strategi for digital dannelse. Fordi lige nu Esben, han rager lidt i blinde. Ja, så kan han spørge, eller mail til dig og spørge, hvad synes du? Men vi mangler en strategi, sådan som lægger sig. Hvordan er det, vi griber det her an?
Og det er måske fordi tingene går stærkt, og markedet render foran. Men jeg synes, vi mangler en strategi for digital dannelse. Er der, Kirsten, er der paralleller i historien, hvor der er kommet nye medier, og det hele er gået hurtigt, eller er det en helt særlig situation, vi er i nu? Nej, altså vi gennemspiller en gammel fortælling med nye variationer, kan man sige. Det er et tema med kendte variationer. Hver gang der kommer et nyt medium på banen, så er der sådan 2 hovedreaktioner, den positive og den negative, ikke? Og det er næsten altid ude i hjørnerne, altså det er enten alt er godt, eller det er helt forfærdeligt. Og det er også nogle af de samme grupper igennem historien, som ligesom kommer på banen og enten hører til den bekymrede fløj, eller hører til, hvad skal man sige, jubeloptimisterne. Og sådan har det været tilbage faktisk fra 1700-tallet, hvor man mente, at unge kvinder skulle ikke læse for meget poesi, fordi så blev man sådan lidt for emotionelt anfægtet, og så det var ikke godt, det skulle man begrænse så meget som muligt. Og så kan man ligesom se op gennem historien, hvordan de her diskussioner har kørt. Men der, hvor jeg tror, det er alligevel lidt anderledes i dag, det er, at tidligere, der kunne du godt, selvom du ikke så nogen film, eller selvom du ikke læste tegneserier, eller hvad der nu var på banen, videoer, du kunne godt vokse op og få dig et arbejde og blive en god borger i et demokratisk samfund. Så man kan sige, de tidligere nye medier, selvom du sagde, dem vil jeg ikke have noget med at gøre, eller selvom du brugte dem forkert, så kunne du stadigvæk på en eller anden måde leve et udmærket og godt liv. I dag er vi bare et andet sted, fordi at de digitale medier er så indvævet. Det er ikke bare noget med, at de kommer til os og fortæller os om verden. De er også med til at forme, hvordan vi ser på verden, hvordan vi forstår os selv på en helt anderledes radikal måde, fordi de er med os 24/7, og fordi de forbinder os på en meget mere grundlæggende måde til verden omkring os end tidligere. Ikke? Der kunne man mere tænke på, jamen altså, jeg kan jo bare lukke bogen, eller jeg kan slukke for fjernsynet, eller jeg kan lade være med at gå ind og se den film, eller jeg kan slukke for radioen. Du kan ikke slukke for den digitale kultur. Nej, jeg skulle næsten sige, altså Ida, jeg tænker, jeg er så gammel, at jeg har prøvet at leve uden digital kultur. Du har stort set ikke prøvet andet. Nej. Hvad tænker du om, at der hele tiden kører sådan en strøm af en anden virkelighed, end den du fysisk er i, som du kan gribe? Du skal bare tage telefonen. Jeg tror, noget af det, der kan være rigtig giftigt, det er for de fleste, jeg har nogle af mine gamle klassekammerater, de har været på sociale medier siden 2. klasse. Hvis man, det er jo lang tid, man bruger på de sociale medier, og der er mange, der bruger 3 timer eller mere om dagen. Det er 3 timer eller mere om dagen, man ikke bruger sammen med voksne, eller man ikke sidder og læser en bog, eller ofte, at man laver noget andet end at deltage i undervisningen, og også tager sociale medier frem for undervisningen. Og jeg tror, når det er det, man altid har været vant til, når det er influencers og så videre, man altid har været vant til at lytte til, så ens virkelighedssyn bliver bare en smule forringet, og det er, folk får i høj grad de samme holdninger, som mange celebrities har og så videre, fordi det er dem, folk lytter til. De lytter ikke så meget til altså, voksne og så videre, fordi det er ikke dem, de er vant til, det er ikke dem, de snakker så meget med længere. Det gør de selvfølgelig, men måske ikke om, lad os sige, man går i 3. klasse, så er det jo måske 4. ikke? Men så er det ikke så forældre diskuterer jo ikke særlig meget politik med deres børn der, men de bliver allerede udsat for eksempel politiske holdninger og sådan noget gennem de sociale medier. Men det hele, også igen, det er jo markedsføring for mange også. Altså folk ved, hvad de skal sige for at få følgere, folk ved, hvad de skal gøre, og på den måde bliver ens virkelighedssyn en lille smule forvrænget. Når man er lille, ved man ikke, hvad kildekritik er. Så det kan være farligt at begynde at være aktiv på de sociale medier uden overhovedet, altså at vide, hvad konsekvenserne er, at vide, hvad man skal kigge efter, at vide, hvad man ikke skal lytte til, og være en lille smule mere kritisk overfor. Og det tror jeg i høj grad folk i min generation, de har store problemer med, fordi det er det, man altid har været vant til, man ikke rigtig ved, hvad det er. Og så er der en ude på internettet, en ven af dig, Ida, der spørger, hvad tror du unge kan være med til at gøre for at vende? For nu vi kommer, også som Kirsten siger, vi kommer tit tæt på nogle af farerne ved det digitale liv.
Der er en, der spørger, hvad tror du, at I unge kan gøre for, at den digitale verden, den digitale virkelighed bliver vendt til noget positivt? Eller bliver en positiv ting at være i? At lytte til hinanden. Virkelig, tænker jeg. Fordi det med at på de sociale medier, de er gode til rigtig mange ting. Men det er ikke... Men der gælder ligesom de samme regler over det hele på en eller anden måde, hvilket jeg tænker, når man for eksempel debatterer med hinanden, så burde der jo gælde nogle andre regler, end hvis man poster et billede af noget nyt tøj eller sådan noget, man har fået. Det er ikke den samme kontekst. Så jeg tænker, for at forvente det til noget positivt, jeg tror bare, vi bliver nødt til at tænke lidt mere over, tingene, de sociale medier er selvfølgelig de sociale medier, men de indebærer rigtig mange forskellige ting, og så kunne skelne mellem dem. Og jeg tror, når man kan skelne mellem dem, og når man kan lytte til hinanden, så synes jeg virkelig, det er en positiv ting. For det er også ofte et sted, man kan finde rigtig meget inspiration, og man kan dele idéer med hinanden. Og jeg vil faktisk, der er rigtig mange, der siger, at man bliver dummere af det, men jeg synes, i mange tilfælde, så kan man finde rigtig mange ting, man kan blive klogere på. Ja. Og man kan dyrke nye interesser og så videre, ja. Ja. Torben, nu sidder du med Grundtvig som bagtæppe i mere end en forstand. Hvordan kan dine skoler og frie skoler i det hele taget hjælpe med, at internettet bliver et sted for samtale, i stedet for ensidighed og forvrænget virkelighed? Ja, jeg tror, internet er jo det hele. Det er jo ikke kun forvrængning, det er jo netop det hele. Man kan jo ikke sige, om internet er godt eller skidt. Det er netop bare en medie, på den måde som en blyant eller en radio eller var. Men jeg mener stadigvæk, at vi skal skolerne, at vi bliver nødt til, vi er simpelthen forpligtet på at sætte det i spil. Og jeg tror, vi efterskolerne, såvel som grundskolerne, skal gå sammen om at formulere måske nogle fælles pejlemærker til, ikke hvordan er det er, men hvordan vi taler om det, og hvad vi gør for det. Altså i forhold til de unge, jeg synes, det er ret interessant, hvad er det, de unge skal gøre? Altså de unge, de går jo bare. For eksempel så, når jeg kommunikerer med skoleledere på efterskolen, så kommunikerer jeg på Facebook. Og når jeg så snakker med mine børn, den sidste er teenager, de 2 andre er 22, så siger de, der har vi ikke været i dagvis eller i ugevis. Hvad skal vi der? Og hvis jeg siger, hvor har du set det? Så siger jeg, det har jeg set på Facebook. Nå ja, men det er jo bare Facebook. Altså, I går bare andre steder hen, og det er jo det, der er ret fantastisk i virkeligheden. Når vi tænker, nej, det der Facebook, det er også noget grimt, og så tænker jeg, men vi er der heller ikke mere. Det er længe siden, vi har været der. Og når den yngste datter, hun tager billeder på Snapchat, så kan hun godt finde på, når jeg sidder derhjemme i sofaen 9:00 om aftenen, og jeg er ved at halvsove, så tager hun et billede af mig og bare sender ud. Og det er jo ikke for at vise, at hun har en far, der er gammel, eller ser gammel ud, eller ser... Snapchat er jo ikke pænt. Det er faktisk meget lidt pænt. Og det er jo et oprør imod det glamourøse. Det tror jeg er et opgør imod det der Instagrammable. Der er Snapchatten noget andet. Og der kunne jeg kunne ikke drømme om at tage et billede af mig selv og lægge op på det medie, fordi så er der nogen, der ser, at jeg ikke ser pæn ud. Og det er netop meningen. Så jeg tror, I stemmer med fødderne. I går bare andre steder hen. Når vi begynder at prøve at lukke det inde og sige, det er her, det er, nu har vi det. Måske er det også min egen medicin, når jeg siger, at vi skal have en national strategi. Når vi så har lavet den og formuleret den og meldt den ud på seminarerne, så er I allerede gået et andet sted hen og siger, ja, I forstår det stadigvæk ikke, vi er gået et andet sted hen. Og det er jo fantastisk. Så derfor vil jeg bare sige igen, vi skal tage hinanden i hånden ind i det rum, og så skal vi undersøge det sammen. Vi har en voksenrolle som lærer og undervisere og som skoler til at sætte det i spil, men løsningerne, dem bliver vi nødt til at finde sammen. Men jeg tror, at det vi taler om her, det er et meget godt eksempel på, at vi bliver nødt til at bevæge os videre på den der fælles rejse fra at være meget optaget af teknologi og adgang. Og nu er det en ny teknologi, og så må vi lære på den, og nu er det Facebook, og så hedder det Snapchat, og så hedder det den Instagram. Mens at jeg synes, nogle af de ting, du taler om, Ida, det er nogle genkommende problemer, som er meget mere vigtige, at vi har fokus på, og som vil være genkommende, uanset hvad for en teknologi du bruger. Så jeg tror, det er meget vigtigt, at vi begynder at rykke vores fokus fra at have enormt fokus, når vi taler om digital dannelse, fokus på teknologi og fokus på adgang til i højere grad at se på kommunikation. Altså, hvad er det, vi gør, når vi bruger de her medier? Og så have fokus på det.
Og der vil sådan en strategi, hvis det nu kunne blive en strategi, den vil have et meget længere liv, for den vil ikke fokusere på det, der hurtigt skifter, men den vil fokusere meget mere på de dilemmaer og problemstillinger, som uanset teknologi, vi møder i den digitale kultur, og som skolen derfor også bliver nødt til at indarbejde, hvis man skal medvirke til digital dannelse. Ikke? Så det der med at rykke det fra at kun tænke teknologi og kun tænke adgang til i højere grad tænke, det er netop det der med, hvordan lærer vi, at forskellige udtryksformer også afføder forskellige reaktioner. At der, som du siger, der er forskel på at lægge et billede op. Nu sidder jeg og spiser et eller andet, eller her er et billede af min nye kat, og så til, at nu vil jeg diskutere klima. Det er jo meget forskellige genrer. Altså det er jo lige så stor forskel, som om du læser Dostojevskij, eller du læser, det ved jeg ikke, tegneserie, eller du læser, hvad det nu kan være, ikke? Det er jo meget forskellige genrer, og det ved vi på en måde godt, når det gælder de trykte medier, men det har vi bare slet ikke rigtig fundet ud af endnu i forhold til de sociale medier. Og så er der en sidste ting, som vi slet ikke har været inde på endnu, og det er jo hele det der med, at uanset hvilken alder vi har, vil jeg næsten sige, så er der meget, meget få af os, der forstår, hvad vi egentlig leverer, når vi kommunikerer. At vi leverer faktisk data til store udenlandske udbydere, og vi har ingen ejerskab til de data. Så når du poster noget, eller din datter poster et eller andet, du er jo ikke glemt, du ser også grim ud om 15 år et eller andet sted, som du ikke ved. Men hele den problematik med, at vi faktisk er varen, og vi faktisk leverer data, hele den del af det er jo ikke rigtig indgået i diskussionen om digital dannelse, men den mener jeg faktisk er meget, meget vigtig. Men det er også en, der er meget svær at forholde sig til, fordi den går ud over det individuelle. For vi kan ikke hver for sig løse det forhold, at vi leverer data til de store platforme. Og så er det meget nemmere at have en offentlig debat om, det er også for galt, at de poster sådan og sådan, eller at de svarer grimt på nettet, eller at folk hælder alt muligt skrald ud på BT og Ekstrabladets sites. Ikke? Så der ligger også en stor problematik der, som jeg synes, det ville være, hvis man nu kunne få sådan en strategi der, det ville være rigtig vigtigt, at man inddrog. Vi skal til at runde udsendelsen her af, og med det her brag af en cliffhanger fra professor Kirsten Drottner, der tænker jeg, der er jo nok til de næste 3, 4, 5, 6, 7, 8 udsendelser af lignende karakterer. Ida Bertelsen, tusind tak, fordi du var med. Torben Emil Rasmussen, tusind tak, fordi du var med. Kirsten Drottner, tusind tak, fordi du var med. Tusind tak til alle, der har deltaget i uddelingen af Severin-prisen her, til dem, der har indstillet til de nominerede skoler. Tusind tak til Lunderskov Efterskoles TV- og medielinje og Christian, der styrede al teknikken, sammen med nogle meget, meget skarpe elever. Der står nogle stykker her bag kameraet. Tusind tak skal I have. Vi slutter af med at se et minuts penge af hjemmeskolesangen, som har vundet årets Severin-pris. Tak for i aften. Hjemmeskole er anderledes. Det er lidt sjovt og mærkeligt. Jeg sidder i min vindueskarm og kigger på en skraldemand. Jeg spiser brød med Nutella på. Min mund savler, der er smør på. Jeg laver lektier om morgenen, og jeg spiller efter lektier. Henne i skolen er der meget, jeg laver med mine venner. Hjemme kan man kun sidde og glo på familien man kender. Corona sendte os hjem fra skole. Det var hyggeligt i starten. Jeg går tit rastløs fra rum til rum, bange for at blive dum. Fuglene synger, solen skinner, så det er dejligt at komme ud. Man kan hygge med familie, det er sjovt at være hjemme. Men jeg vil hellere i skole, hvis jeg kunne bestemme. Ja. Stå op, lege, spise, sove.
Hjemme må vi alt det sjove, spiller Fortnite med mine bros.